episode 4 af Danmark mod nye mål. Vi har lavet lidt taktiske ændringer. Små justeringer og hister her, for ligesom at se, at vi kan gøre det bedre. Vi har også været lidt om i startopstillingen. Vi starter overfra. Christian Gytkjær får lov til at starte på toppen som skarpretter. Fischer som venstre, det var der sidst. Sjøne på den centrale, eller offensiv. Julius her på højre, Delaney og Daniel Vass ind i centralen midtbanen. Daniel Vass går ind på en dybt liggende playmaker. Bøjelsen, og så Vestergaard og Kjær ind i midten af forsvaret, og Joachim Mæhle i på højre bak. Kasper Schmeichel har ikke set særlig god ud, må jeg nok indrømme. Han er jo klart bedre end Jonas Løssel, men man får lidt lyst til at prøve at lave lidt om i det. Jeg synes måske også, at vi står lidt for højt. Stadigvæk. Omstillinger. Jeg synes, jeg skal prøve at tage det ud til fløjene. Lange udspark. Med bolden, der skal vi altså spille noget bredere. Vi skal have noget overlap over. Vi skal arbejde bolden ind i feltet. Og slå tid til det indlæg. Jeg synes, der var lige lidt her. Lidt mere direkte aflevering også. Nu er der vel resten meget ej. Nu skal vi se. Det er værst, han er godt meget træt. Men det er jo, som kan jeg også trådt. Bjørn. Fischer. Nej, han skal ikke ud. Lea, han kan ikke rigtig lide den der. Han får den boldvindende som defensiv rolle. Bøjlesen på venstre bak. Jeg kunne også sætte Jonas Knudsen ind. Det blev lidt amputeret det her, synes jeg nok. Der. Nu må vi se. Det kan jo godt blive bedre. Det kan det. Jeg tror ikke, vi vinder den her kamp heller. Jeg tror faktisk, vi ryger ud på røv og albuer til Wales. Men begynder med det. Fred med det. Nu må vi se. Det kan jo være, at vi overrasker. Jeg kan have det her næsens lige overstået, jeg synes godt nok, det er irriterende. Ja. Godt. Kamp mod Wings. Det kan vist kun blive bedre i forhold til sidst. Spiller i hvidt. Godt, Mæhle. Der er en flue. Vi må lige se, hvordan det går. Jernspark til Wales. Du er altså alt for farlig derinde nu. Igen er der helt forvirret. Helt fuldstændig forvirring derinde. Hvis det går for en væk. Bale skyder. Overligger man. Så er det Sjøne med frispark. Skyder. Sjøne direkte på frispark. Sådan. Vigtigt, mand. Vigtigt. Godt frispark af Sjøne. Arh, den skruede man har haft. Den skulle Smikkels også have haft. Super. Hvad sker der egentlig der med der forsvar? Ej, smagt. Har jeg godt nok utilfreds med. Det er helt vildt. Ben. Nej. Det fortsætter simpelthen det her.
Marit, mand. Han har blevet noget lignende. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har ingen løsninger lige nu. Ja, det er mit hold heller ikke rigtigt, synes jeg. Det er forfærdeligt. Helt forfærdeligt. Nå. Hvad den kan vi gøre? Ikke sådan et stærkt udfrisk med det her. Altså, vi simpelthen så lave taktikken om nu. Jeg tror, vi kommer og spiller med en 4-3-3. Yusuf Poulsen kommer også ind. Resten af en river der. Fischer. Fremskud. Sjøne går ned på den centrale midtbane. Så dybt liggende. Joachim Mæle og Knudsen. Og Mæle deroppe. Det bliver ikke, det kommer stadig her. Så får det en angribende rolle i stedet for. Bare afslutte første gang, tror jeg. I den her tempo. Jeg ved ikke, om det lykkes. Nu må jeg prøve at se. Der er noget her, der skal reddes i hvert fald. Jeg tror ikke, det lykkes særlig godt der. Nu prøver vi. Nej. Det havde man godt sparket ind. Men det godt sparket ind. Ej, hvor er det ring. Nu gør jeg simpelthen adresse. Jeg skifter simpelthen spejl ud. Det gider jeg ikke. Jeg kan ikke se på ham mere. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg var jo stiktøjet, som man løber, så blev. Knudsen? Jeg tror, at vi har foretaget en målmandsudskiftning på den måde før. Men nu er der også den, der går ind, jo. Super. Farvel, smakken. Jeg håber, det bliver bedre. Hvis det ikke... Gytkær, Sjøne. Værs ud til Mette. Hold lidt ind over. Det er Sjøne. Knudsen. Josef Poulsen. Det har jeg længere set. Okay.
Det bliver noget af et andet landshold, jeg udtager næste gang, det er helt sikkert. Der skal der ske nogle ændringer. Forhåbentlig også Eriksen tilbage. Han betyder bare noget for det landshold. Og så vil jeg kigge på det taktiske igen. Det her, det fungerer ikke i hvert fald. Knudsen. Sådan der, Christian Gytkjær. Faktisk gjorde vi lidt efter, vi fik lavet det her system til 4-3-3. Det var ikke til typisk Danmark, de ville spille med, men... Det kunne da ikke være helt umuligt. Det kan godt være, det bliver en meget kort karriere, det her. Det er det mest vanvittige, jeg længe har oplevet, det her, mand. Det gør det 7-2 også. Så er ydmygelsen der intakt. Sådan. 6-3. Hold da op. Vi er bare ude i 6-3, mand. Jamen, forsvar og mål, man er spillet. Du er sygt ring. Godt. 6-3 taber vi til Wales. Det er lidt spændt på det her. Hvad siger bestyrelsen? Okay, mit job er allerede meget usikkert. Super. Det er fantastisk. Jeg tænker at aflyse den her mod Kroatien. Fordi det der... Den kamp mod Irland her, det blev overlevelseskamp. For mit job. Hvis jeg har et job til næste afsnit. Nå. Vi må se i næste afsnit, om jeg stadig har jobbet. Tak fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej.